Det, der gør Havbro Friskole specielt, det er, at alle de kender hinanden, og man kender også lærerne rigtig godt. Og man har et virkelig godt sammenhold, og man kender alle også. Jeg valgte Havbro Friskole, fordi jeg synes, lærerne var rigtig dygtige, og vi hørte rigtig meget godt om dem. Det fedeste ved Havbro Friskole er, at det ikke er den største skole i forhold til andre skoler. Det fedeste ved at gå på Havbro Friskole, det er, at man har kort skoledag, og så er der små klasser. De fedeste ting, vi har prøvet her på friskolen, det er nok nogle af de her uger, hvor vi har haft temadage. Det fedeste ved friskolen, jeg tror, det er, når vi er på lejretur, hvor der går en uge, hvor vi bare er ude og hygge. Det fedeste, vi har lavet, det var nok det, vi har lavet musical, som vi gør hver år, fordi at vi får lov at lave noget nyt, i stedet for bare at sidde i klassen hele dagen. Man skal vælge Havbro Friskole, fordi at sammenholdet op, der ikke er så mange elever, så det er nemmere at kende alle. Jeg skal vælge Havbro Friskole, fordi læringsmulighederne er veldig gode her, og at sammenholdet i klasserne er fantastisk. Filmen er produceret i samarbejde med Ansø Tømmerforretning.